Kan du huske, hvad dato på krakket på Wall Street fandt sted? Ja, det var den 29. oktober. Sort tirsdag. Nej, var det ikke om torsdagen, det begyndte, men det var jo værre om tirsdagen, var nok. Jo, det er rigtigt nok, at det var om torsdagen, det begyndte. Men den sorte tirsdag var i hvert fald den 29. Så det må have været den 24. oktober, det startede. Det var nok rigtigt nok, at det var den 24. oktober, at der var, hvor det var solgt for 12 millioner aktier. Ja, men det er en utrolig dårlig kurs, ikke? Ja, for det lykkedes da ikke dem for at gøre dem som i 1907, hvor de købte en masse blue chips aktier op. Hvad er en blue chips aktier? Jamen det er jo store aktier, som viser, hvad niveauet er på hele Europa. Ligesom Microsoft. Nå ja. Ja, det kunne sikkert have hjulpet på det hele. Ja, for det var jo 13% det hele faldt den sorte torsdag. Ja. Og yderligere 12% om tirsdagen. Nå ja, men det var jo hele 30% for hele oktober måned. Ja, det er vist rigtigt. Jeg tror, ja, så var det 50% i november. Ja, fordi vi var ved til den 22. juli i 1932. Er du sikker på det? Ja, for det var jo 25 år, inden det hele var jo til samme niveau igen. Ja, det skal nok passe. For i 1932 lukkede der 5.000 banker. Ja, og i 1933 lukkede der over 600 banker, for banksystemet var ved at kollapse. Ja, men 1933, der var bruttonationalproduktet jo også faldende med hele 31%. Ja, fordi Europa lukkede for handel med andre og ville passe på deres egen økonomi. Ja, og det var først i 1940 arbejdsløsheden begyndte at falde igen. Ja, det er rigtigt nok. Men det gik rimelig stærkt, da det skete, ja. Ja, men over hele krisen var der lukket omkring 9.000 banker i alt. Ja, det hele startede med, at folk købte aktier for $1.000, som var værdiløse. Ja, det passer jo ikke. De var ikke værdiløse, men de var bare ikke så meget værd, som der folk købte dem. Ja, det er nok rigtigt nok. Det er rigtigt, ja. Men det var lidt ligesom i 2007 med danske jordpriser. Ja, det er rigtigt. Det er nemlig rigtigt nok. Det er ligesom dengang. Vi må videre. Hej hej. Hej med dig.